Vi vil gerne vise lidt om kamerabevægelser. Det første, vi viser her, er en panorering, det vil sige, det er en vandret bevægelse af kameraet om sin egen akse. Og i den her situation er det cirka 180 grader, altså en halv cirkel. Den næste bevægelse er en såkaldt tilt. Det vil sige, at man bevæger kameraet i den lodrette retning, op og ned.